Ja, tak. Lige nu der står vi sådan og prøver på at lave det, man kalder for perch-fiskeri. Perch-fiskeri er egentlig, hvor man kan se fisken. For eksempel ligesom de guldørder, der svømmer rundt herude lige nu. Der kaster man til den, og så se efter, om de vil bide på det agn, man egentlig render rundt og kaster ud til den. De virker noget interesseret i det agn, jeg så har fat i her. Men om de vil bide helt på endnu, det må tiden jo vise. Jeg vælger direkte at gå efter de her guldørder til at starte med, fordi at jeg kan se dem. Det er uhyre sjov fiskeri at se efter, man kan få fat i sådan en guldørred, fordi det er altså bare lige lidt sjovere at se de her fisk, der kommer farne igennem vandet for at tage ens agn. Og hvis de ikke vil det, jamen, så må vi jo prøve med et andet agn. Det første agn, jeg kørte med, det var egentlig en hjemmemalet, sådan en, det er en Magic Trout spoon, eller hvad man skal kalde det for, en Quantum spoon, hvor jeg egentlig bare selv har givet den noget rødt her på, og så sat en trækrog på. Så synes jeg, de kører hammer godt i vandet. Det næste, jeg så vil prøve, det er noget, fordi jeg kunne se, at de stadigvæk var interesseret i den som sådan en agn som det her. Så vil jeg køre over og så prøve en anden farve, eller en anden udformning. Stadigvæk noget, man kalder for, det er ikke helt en spoon, det her, man kalder det for et blade i stedet for. En spoon, de ser mere sådan her ud. De er sådan lidt mere teske-formen i forhold til en almindelig blade. Der kan man se forskellen lidt. De her, de kan også være hamrende effektive. Men nu når fisken den var en lille smule interesseret i det her agn her, så tager jeg sådan en her igen. Bare en anden farve. Nu stod vi oppe i æsken heroppe og var i gang med at prøve på at finde en anden agn, som lignede det andet. Den her gang, den anden den var orange, gul, grøn, rød foran. Så nu har jeg taget en, der er sort på ydersiden, orange på indersiden. Simpelthen for at lave en modsat kontrast end det, jeg stod og arbejdede med lige før. Det kan nogle gange godt bare virke, at man bare har skiftet det rundt på den måde. Nu må vi se. De svømmer stadigvæk rundt derude jo. Kom så. Tag den nu. Ja da! Den er kroget. Meget yderligt, den her. Den sidder helt ude i kanten på den. Så jeg vælger simpelthen at løsne min bremse rigtig meget, fordi så mister jeg ikke kontakten til fisken. Og så skulle det gerne påvirke, at den kunne få lov til at køre sig selv træt. Og i og med, at fisken så bliver mere og mere træt, så vil jeg spænde min bremse en lille bitte smule hele tiden, så jeg kan få lov til at fight fisken og pumpe den ind. Og simpelthen trække den ind og lade hjulet arbejde. Og fisken den får lov til at køre sig selv træt. Og så kan man jo så se, hvor hårdt den har taget agnet. Sådan en fisk som den her er en guldørred. En rigtig flot fisk. Jeg vil faktisk tro, det er en han. Den er lige ved at begynde at lave en krog herude foran. Og jeg tror faktisk lige, den skal have et dask med, men ellers så er den bare super smuk. Og det er bare fedt, at man får lov til at se det der med, at de simpelthen er henne og jage det her agn, og man kan se, at de kommer derude fra måske 2-3 meters afstand, og så bare går direkte efter agnet. Det er simpelthen så fedt.
se, nu kommer den der fræsende lige bagefter. Ja, tak. Nej. Den slap. Nu har vi prøvet den her sort-orange i rigtig et godt stykke tid. Nu prøver jeg lige at skifte arv, for nu vil jeg gerne se, om jeg ikke kan lande en regnbueørred i stedet for. Jeg har så skiftet over til en kobberfarvet blad i stedet for. De kommer normalt med en enkelt krog, dem her. Jeg har så skiftet min ud med en trækrog. Og så plejer der at sidde en svivl heroppe, for den her også fjernet. Fordi så synes jeg, så fisker den utrolig nemt. Uden at normalvis så roterer de her i vandet. Jeg har så pillet den af, fordi så kan den ikke rotere den her. Og så kan man bare køre den stille og roligt igennem vandet. Og simpelthen lokke fiskene til havnen på den måde. Så det giver vi lige et forsøg. Ja, man kan godt se, at de er lige lidt interesseret i det. Jeg havde egentlig skiftet over for lige at se, om jeg kunne lokke en regnbue på krogen i stedet for, men de virker overhovedet ikke interesseret i noget som helst i dag. Det er vist kun guldørrene. Vi prøver at se, om man ikke kan spotte et par stykker. Der går 3 stykker derude. Man kan som regel sige, hvis man går og kigger på sådan noget vand som det her, så vil man næsten altid opleve, at det er guldørren, der går øverst. Så kommer regnbuerne nedenunder, så alle specialfiskene, de går næsten helt nede ved bunden. Eller i hvert fald nedenunder de andre der. Og de følges sådan. Nogle gange så kan man opleve, at de sådan næsten følges i flok, at alle regnbuerne, de bare følger rundt bagefter, nedenunder. Og det er sådan lidt en sjov oplevelse, fordi de gør det sådan relativt tit. Men det gør de ikke lige i dag, men jeg kan godt lige se, at der er et par regnbuer, der sådan stille og roligt kommer dansende rundt. Så se efter, om vi ikke lige kan lokke en. De der guldørreder, de er godt nok noget, de er noget aktive lige nu. De vil gerne se, hvad det er for noget, man har tilbydet dem hele tiden. Kobber var ikke farven i dag, så vi prøver lige at skifte over til den anden. De virker utrolig interesseret i selve gangen på det her. Og det kan nogle gange også godt bare være det, der lokker den til. Men jeg synes, vi skal prøve at sætte en gennemløber på, for at se efter, om det faktisk er på grund af gangen, de gerne vil have det her. Så nu skifter vi helt over til en gennemløber i stedet for. Inden for Put-and-Take-fiskeri, der er der begyndt at blive utrolig stor fokus på det, der hedder UL-fiskeri. Det står for ultralight og er egentlig en fiskeform, som egentlig er spinnefiskeri. Spinnefiskeri, det kender alle sammen jo fra mapspinner og wobbler og alt det her halløj, men inden for de seneste par år er der kommet det, som de kalder for gennemløber. En af de mest kendte gennemløbere i dag er nok det, man kalder for en præsten gennemløber. Den vejer 4,5 gram. Den her, den bliver kaldt for præsten UL. Så har du dem, der hedder Classic og Micro og Mini. Og måden, man sætter dem op på, er egentlig bare, at nu kører jeg så med forfang her på en lille svivl, fordi jeg har en hvid line på, en hvid fletline og en svivl, og så noget fluorkarbon, eller fluorkarbon, som mange kalder det for os. Fluorkarbon, det bryder lyset på en anden måde, så fisken de kan ikke se den her line på samme måde, som de enten kan med en hvid, eller en grøn, eller en gul line, eller hvad man har på. Og så er det egentlig bare gennemløberen, der er sat direkte på den her, så den kan køre frit. Og så er det hele bundet på en springring. Jeg plejer at bruge den knude, der hedder en triline knude. Det er egentlig 2 gange igennem, 5 gange rundt om, ind igennem hele svineriet igen, og så stramme til. Utrolig nem knude at binde til stort set alt fiskeri inden for Put-and-Take-verdenen. Og hele hemmeligheden ved gennemløber er, at din krog må ikke være større end bredden på din gennemløber. Så ødelægger den simpelthen gangen. Nu prøver vi lige at se efter, om god gamle Pikachu her ikke kan hjælpe os til at fange en fisk igen. Nogle gange, når man står og fisker med gennemløber, så vil man opdage, at mange fisk de følger bagefter, men vender om igen. Fordi at det går, at vi synes, de er små, men for en fisk kan den altså godt være for stor. Og så skal man til ned i en mindre størrelse. Find en anden avn, der måske ligner. Hvis de er meget interesseret i farven, så find en avn, der ligner det. Altså farverne. Det er bare en mindre version. For eksempel en sort-gul spune, eller en sort-rød spune, eller en lille bitte spinner, der også sagtens kunne lave noget ballade i vandet, som kan lokke fiskene til hugget. Nu kan du se, den jeg faktisk havde på krogen lige før, den følger lidt bagefter derude igen.
Det virker som om i dag, at det bare er orange, der virker. Så endnu en gang skifter vi over. Så prøver vi noget orange igen. Nu fandt vi jo ud af, at sådan noget som mikroblink og spoons og alt sådan noget, det ikke fungerede. Så har man jo et lille trick op i ærmet. På min flatline har jeg sat en svivl, sådan en tredel high-speed svivl. Og så ellers bare en, hvad bliver det? 70-80 cm forfang, som man sætter en lille krog på. De her, det er størrelse 10, og de er enormt små fra under af. De er ikke større end en lillefingernegl. Og grunden til, at jeg bruger dem her, det er simpelthen fordi, at jeg kan godt lide at forme mit bait, så det er ikke bare sådan en kugle, man sætter på en alt for stor krog, som fisken skal gabe for meget over. Med sådan en lille krog her, der kan jeg forme mit bait ud over og lave flere forskellige former og farver, for det til at rotere eller have en sjov gang i vandet eller et eller andet. Noget, som giver mig en fordel til at kan lokke fisken til hugget kontra alle andre mennesker, som står rundt omkring mig lige nu. Og ikke kan få dem til. Der står fluefiskere, og der står alt muligt, og der er ingen, der lander noget som helst lige nu. Så nu prøver vi lige den opsætning her, og så se efter, om vi ikke i hvert fald kan få dem til at blive lidt mere interesseret i det her. Knuden, jeg bruger til det her, er igen en triline knude. I kan google jer frem til den, hvis det er. Ellers så er det en gang igennem. Trækker linen en smule igennem. En gang igennem igen. Og så har I en lykke her, hvor I så holder ved. Så tager I linen 1, 2, 3, 4, 5 gange rundt om. Og så tager I enden og ind igennem de 2 øjer, I så har fået lavet nu. Og så fugter man og strammer til. Hvis ikke du fugter, så kan det godt give sådan nogle hump og alt muligt halløj heroppe omkring din line, og det kan faktisk svække din line også. Det er overskydende. Tager du lige din lille saks og klipper af. Cirka så du har 2 mm tilbage. Så er din krogbund fast. Ved opsætningen af det her, der tager du en, det kan være 0,2, det kan være 0,3, det kan være 0,4 af de her små super soft vægte. Og cirka 15-20 cm fra din krog, klemmer du en på. Nu skal vi så til at have noget powerbait eller noget bait, eller hvad man kalder det for, på sin krog selvfølgelig. Og vi så jo før, at fiskene reagerede rigtig godt på sort orange. Så det prøver jeg også med bait. Jeg har valgt at lave 2 små kugler, sådan her. Og den måde jeg altid ruller det sammen på, det er, at jeg laver lige 2 små kugler af hver farve af bait. Og så sætter jeg dem sammen. Som sådan en bøf, kan man godt kalde det for. Eller 2 boller, eller sådan en burgerbolle, eller hvad man skal kalde det for. Så tager du simpelthen din krog og fører ind imellem de her 2 sammenklemte klumper her. Hele vejen ind til krogen, den er helt væk ind i. Og så skubber du det ud over simpelthen din krog. Og så lige så stille arbejder det ned over din line. Så står du ind i sådan her situation, at du har sådan en god klat her på. Den måde jeg så gør det på, det er ved, at jeg tager det lige her nede i bunden og ruller det længere ned over min line. Så jeg er sikker på, at linen kommer ud i spidsen af mit bait. Det kan godt være lidt tricky, men det skal simpelthen være der, for ellers så ødelægger du det hver eneste gang, at du kaster ud og ruller ind igen. Nu kan se, linen den kommer helt ud af spidsen dernede. Og så er det egentlig bare at forme dit bait stille og roligt derudad. Og sørg for, at krogen bliver inde i. Jeg kan godt lide at fiske med sådan noget, der ligner sådan en haletusagtigt noget. Og hvis krogen så kommer alt for langt ud af dit bait, så er det bare at klemme det sammen. Og så lige rulle forfra. Og så var der en regnbue oppe bagefter også. Så ser vi ikke kan lokke en af dem. Nu kommer der en guldøre her, den kommer dele med farne hurtigt. Så vi tager den. Det gjorde den, men jeg fik den ikke. Nyt!
kigger godt efter, så kan man lige se, at krogen den er lige dækket til herinde under. Jeg laver dem altid sådan, at krogen den sidder derude i, hvor det drejer, for det er som regel altid der, hvor fisken den hugger. Så hele linjen den kører egentlig bare igennem heroppe af og ud af spidsen. Sådan der! Oj! Det var jo så på sort bait. Fisket lige under overfladen. Fisken den huggede meget kontant på det, og det er en stor flot guldørred en gang til. Nej. Endnu en gang kan man se, at fisken den har bare slugt det rigtig hårdt. Og så var det jo en super flot guldørred en gang til. Taget på bait lige under overfladen. Ej, følger. Nej! Det er totalt snigende, når der er gråden. Så ser man dem ikke, før de kommer ind over sandbanken. Så kan man se, at de kommer ind der. Jeg tror, det fedeste var, at man kunne mærke, at der var ikke kun én fisk, der var efter den. Det var sådan flere, der ligesom slog sig på fingre i den. Men det er jo nok, fordi de går i en stime derude. Og så kommer man lige til at køre på kanten af stimen, så hammer de bare så hammer de efter den. Når der er begynder herude, sådan en sø her, sådan en klarvandssø som Gunderup, så udvælger jeg egentlig et blink her i boksen, som jeg tror på, og så går jeg egentlig rundt og ser, om jeg kan spotte nogle fisk. Og de fisk, jeg kan spotte, jamen, dem prøver jeg selvfølgelig at fiske til, for ligesom at se en reaktion. Og selvfølgelig så blindfisker jeg også, laver et par blindkast ind imellem. Men egentlig primært går og se efter nogle fisk og få en reaktion. Får jeg ingen reaktion, jamen, så er det så hen og skift. Ny havn. Får en reaktion, jamen, så kan jeg begynde at lege med indspændingshastigheden, eller spændstop, eller hvad det nu lige skal være. Og så giver jeg det gerne kvarter per fisk max. Så går jeg videre til en ny fisk. Egentlig nu, mens vi alligevel står her, så er det et rigtig godt fif. Vi står herude i Gunderup, rigtig klarvandssø. Jeg ved ikke, hvor meget kamera kan se, men den første meter af min line, det er faktisk fluorkarbon, som jeg har bundet direkte på spulen her. Så jeg håber, at det kan lokke nogle af de her fisk her. Jeg kunne lige se, at der er en del iler, der stimer rundt herude. Så hvis de her pangfarver, de ikke rigtig giver noget, så prøver vi lige lidt det mørke, bare se om vi lige kan efterligne sådan en. Men jeg har lige haft en følger, så jeg bliver lidt ved det. Lidt endnu. Ja! Ja. Det var seriøst, fuglbølgen kom helt op, og så trykkede den bare ind på den. Den er tyk, den der. Men det er det samme. Det er ikke sådan, at den tager udløb på den, men den er bare, altså, den er aggressiv. Nu må vi se, om den er med op. Jeg har lovet grill i aften, så det håber vi, den bliver. Er du netmand? Jamen, du har et på ryggen også. Der er en lille sød en, den der. Den sidder altså kun lige over læben, det gør den altså alligevel. Det er en ordentlig basse. En basse, den der. Sindssygt, mand.
stærk krog, den der. Ja, den er ikke bukket endnu. Overhovedet ikke. Kæft, det er dyr. Så på uheldsstangen der. Jeg tænker lidt med, om vi skal skifte sø. Og vi skal prøve at gå ned den anden. Det kan vi så give dem en pause heroppe. Ja, det er det, jeg tænker. Jo. Også fordi de kan godt blive trætte af at kigge på det samme blink, der kommer farne forbi dem hele tiden. Jo. Nå, ligesom jeg har det med dig-agtigt, eller hvad? Ja. At jeg kommer farne hele tiden. Ja, men det er bare, altså, Stormer frem. Kende de små doser, okay. Masse ingen doser, det er også fint. Hov. Nå. Nu har jeg lige været sødt rundt med mikroblinket der, og der var nogle følger og noget nap, men de blev rimelig forsigtige. Så nu giver vi lige en chance med noget bombarder. Og jeg kan, som jeg nævnte tidligere, at de her iler, de sværmer hernede. Så jeg har lige rullet lige sådan en lille sort orm i powerbait. Så prøver vi lige at se, om det kan lokke noget. Det er vigtigst, når man fisker bombarder. Det som jeg synes, det er helt klart indspændingshastigheden. Jeg vil egentlig næsten sige, jo langsommere, jo bedre, og jo flere spændstop, jo bedre, så man kan få avlen til at synke ned igennem vandsøjlen, så man får affisket de forskellige vanddybder. Og så egentlig bare stille og roligt. Det skal bare gå langsomt. Så, der var et take der. Nu ser vi lige, hvad der sker. Nej. Der var kun lige hen og smage. Vi prøver igen. Tit så kommer øren hen, og så nipper den egentlig i baiten første gang, og så er det egentlig bare med at give fri line hurtigst muligt, og så vente. Fordi typisk så vender den om, og så kommer den tilbage, og så tager den avlen helt. Så det er lige at afvente og se, hvad der sker. Det var stor, den der. Og de cruiser altså herinde. Nu kommer jeg lige til at smide min bait her i kastet, så nu prøver vi lige at sætte ny på. Så kan jeg lige vise jer, hvordan jeg gør. Ruller jeg lige lidt. Så kan man også lige rulle den modsat. Sådan der. Så danner det lige sådan en her. Så lige lidt knæk på. Så når jeg hælder ind, så står den og kører sådan her i vandet. Og så altid husk minimum 2 splithavl, så når din bait ikke ligger op alene. Det er vigtigt. En klart fordel, det er at gå lidt rundt, når man står og fisker. Altså man kan fint stille sig det samme sted i måske 10 minutter, et kvarter, men så gå lidt rundt, fordi du kan godt komme til at stresse fisken, hvis du står og hamrer det samme hjørne. Det kan godt være, du kan se, der er fisken. Hvis de ikke vil noget, så gå videre, og så vend tilbage til dem, eventuelt med en ny avn eller en anden hastighed. Men simpelthen lige give dem en chance for at stressreducere sig selv igen. Fordi står du og fisker til de samme fisk, jamen, så vil du stresse dem mere. For det er sådan, at typisk ved både udsætning, men også bare generelt, så kan jeg godt lide at samle sig i stimer. Og så er det bare med at gå rundt, indtil man finder den stime, og så selvfølgelig afprøve diverse blink og bait, og hvad man nu ellers lige kan finde på, for ligesom at finde ud af, hvad de hugger på. Og nogle dage, så har de bare en tendens til at hugge på den ene farve end den anden, og sådan, så det er egentlig bare at blive med at fortsætte. Men det vigtigste er at komme rundt om søen, og ikke bare stille sig det samme sted i 4 timer. Fordi sæt nu, at fisken faktisk slet ikke står der, jamen, så har man bare spildt 4 timer. Så rundt omkring søen, affisk hele søen, indtil du finder fiskene. Det er et godt råd, jeg kan give. Jeg ser, der er sådan en hel stime af fisk, der tosser rundt herude. Prøver på at kaste lidt til dem med lidt forskellige avn og sådan lidt af verden. De er meget selektive lige nu. De gider ikke rigtig noget som helst. Vi har haft et par hug herover og følger og alt sådan noget på de her små spoons, og de virker også utrolig interesserede i den, så derfor beholder jeg simpelthen den her på og skifter ikke avn lige nu. Der er også en derovre på flue, der har fået en nu. Så det kan godt, at man skulle skifte over til noget flueværk i stedet for.
Men det må være senere. Vi har stort set prøvet næsten hele arsenalet nu. Fiskene de er meget, meget selektive, og de svømmer bare rundt stille og roligt, hugger lige lidt en gang imellem og følger bagefter og sådan noget. Så nu har jeg simpelthen for at prøve noget helt småt, så taget sådan en lille bitte spoon grøn-orange på 1 gram, for at se efter, om det er størrelsen. Nogle gange så er det ikke den der med store kroge, store avn giver store fisk, den hænger ikke helt sammen. Slet ikke i put-and-take-verdenen. Så nu prøver vi. Ui! Ej, det var fint. Oj! Oj, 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 oj. Se om den kan få friheden igen, den her. Jeg kan se her, den er kroget ret yderligere, så jeg ser lige, om vi ikke lige kan brække den her krog fri, og så lige få den ud igen. Se, det gik jo rimelig smertefrit. Jo. Ingen problemer der. Nu når man står herovre i en put-and-take, som tydeligvis ikke gider at give et afkast fra sig, så der er kun én vej frem. Altså det er bare at blive ved. Fordi lige pludselig så kommer den der velkendte hugperiode, hvor fiskene lige pludselig begynder at tage føde til sig. Det kan være et skift i vejret, det kan være et skift i avnet, det kan være en skift i gangen af vandet og alt sådan noget. Men man skal bare huske på, at selvom det er put-and-take det her, så er det altså stadigvæk levende fisk, og der er ikke noget som helst, der hedder en fangstgaranti i en put-and-take-sø. Præcis ligesom ved kysten, eller i åen, eller i en elv, eller hvis man er ude og fiske geder eller et eller andet halløj. Der kan også gå timer, hvor man ikke fanger noget. Og det samme kan ske i de her søer. Det er altså stadigvæk levende fisk, vi render rundt og prøver på at fange her. Så tålmodigheden, den skal i hvert fald spændes for en gang imellem. Og så er det ellers bare at klemme sammen, og så skifte dit avn. Og se efter, om du lige pludselig ikke kan få lov til at få det her hug her fra en af dem. Nu er vi stået herovre i Storfangersøen i 1 time til 1,5. Og vi har prøvet alle mulige forskellige slags avn, både præsten og fidusen, og vi har prøvet wobbler, vi har prøvet mapspinner, vi har prøvet alt muligt halløj. Og de her fisk, de vil ikke rigtigt, som vi vil i dag. Om vandtemperaturen er ved at stige for hurtigt, eller om fiskene bare har en dag, hvor de bare slapper helt af uden at tage føde til sig. Det er svært at sige, men den eneste måde sådan at fange en fisk på, det er ved at blive ved med at fange, eller prøve på at fange en fisk. Altså kaste ud til den og rulle lige så stille ind og prøve forskellige dybder og forskellige vandlag og forskellige avn. Og jamen altså, det er jo sådan set næsten kun fantasien, der sætter grænser for, hvad du prøver på at tilbyde de her fisk her. Fordi lige pludselig, så får du det her hug her. Og så er det altså med at være vågen. Nu har vi jo stået her over et pænt stykke tid. Vi har ikke mærket noget. Vi har set masser af fisk. Men de er sådan lidt på den dovne side i dag. Så nu prøver vi. Nej! Så var den der. Ja da! Så var den måske ikke så doven, den her sø alligevel. Den huggede meget, meget kontant, den her fisk. Den havde bare svømmet lige bagefter. Der er noget træk i den fisk her. Det er en pæn størrelse. Den kommer der. Det er en stor, flot regnbue, ligner det. Det er en god størrelse, den her. Er du gal et bæst, mand? Sidste kast i Storfangersøen. Og så stukker der sådan 5 kilos derop. Fantastisk.